Mikkel Duelund, du er i truppen for første gang i morgen til pokalkampen mod Aarhus Fremad. Hvad bliver det for en oplevelse for dig? Jamen, det bliver en kæmpe stor oplevelse. Det er sådan noget her, man går og træner for. Og så kan det godt være, det er bare en pokalkamp, men for mig der er det jo kæmpe stort. Så jeg skal bare gå ind og give alt, hvad jeg har, og vise, at jeg er rettet til at få den her chance. Du har mulighed for at få din debut i morgen. Er det vigtigt for dig, hvad kan man sige, at få den i morgen, eller har du god tålmodighed med det? Det er klart, altså... Jeg er selvfølgelig helt vildt spændt på at se, om jeg får den i morgen, men jeg har tålmodighed, fordi jeg stoler på Glenn, og jeg stoler på klubben. Om den kommer i morgen, eller om den kommer om en måned, det er sådan set ikke vigtigt for mig. Du træner ofte med Superliga-holdet. Hvor langt synes du selv, du er fra, hvad kan man sige, det her niveau? Selve niveauet synes jeg ikke, jeg er så langt fra. Men hvis du sådan kigger fra på holdet, så er det klart, vi har nogle rigtig dygtige spillere i truppen. Det er også derfor, vi ligger nummer et. Men jeg tror på, at hvis jeg går ind og giver den en skalle, og jeg bliver ved med at træne, som jeg gør for tiden, og spiller kamp, som jeg gør for tiden, Så skal der nok opstå nogle muligheder. Så vi kigger lidt mere på det, hvad kan man sige, dig som spiller. Hvad håber du på, hvis du får chancen at komme ind og vise på banen? Jamen, jeg er en spiller, der har et teknisk højt niveau og kan holde i bolden. Nogle gode afslutningsfærdigheder, og så skal jeg ligge på det defensive, som jeg også arbejder utrolig meget med i øjeblikket. Men jeg håber på at komme ind og vise, hvad jeg ved, jeg kan. Og det tror jeg også, jeg kan.